Ja, jamen det glæder jeg mig til. Så ses vi på torsdag. Det er fint. Hej hej. Hvem var det nu, det var? Alle mennesker oplever fra tid til anden, at hukommelsen kan svigte. Men hvis man for eksempel ikke kan huske, hvem man lige har talt med, ja, så kan det være et tegn på begyndende demens. Jeg kommer hos en ældre herre, som har haft sit eget revisionsfirma igennem rigtig, rigtig mange år. Hans hustru fortæller, at de oplever, at de mister flere og flere af deres kunder, og samtidig med, så klager de resterende kunder en del over hendes mands revision. Da hun gennemgår firmaets regnskaber, kan hun også se, at han laver flere og flere basale regnefejl, som han aldrig ville have begået tidligere. Da hun taler med ham om problemet, der mener han egentlig ikke, det er så slemt, men hun får ham da overbevist om, at de skal til egen læge, som så opstarter en udredning. De fleste personer med demens bliver glemsomme og får hukommelsesbesvær, men også andre mentale færdigheder kan blive ramt. Problemer med begyndende demens kan også påvirke ens evne til at klare sig selv i hverdagen. Og man kan nogle gange se forandringer i personens adfærd. Jeg blev ringet op af en ung mand, hvis far er først i 60'erne. Faren han har levet hele sit liv i Aarhus og kender byen rigtig godt. Sønnen han fortæller, at faren for nylig har hjulpet ham med at flytte fra en lejlighed til en anden. Og da de er færdige med at flytte, siger de farvel og tak for i dag, og faren han går ned og sætter sig i bilen for at køre hjem. Da sønnen kigger ned i gaden 10 minutter efter, sidder faren stadigvæk nede i sin bil og ikke kørt derfra. Sønnen han går ned og taler med sin far og finder ud af, at der er sådan en far, han faktisk ikke ved, hvilken vej han skal køre for at komme hjem. Demens er en fælles betegnelse for mange forskellige sygdomme i hjernen, hvor nogle hjerneceller langsomt går til grunde. Årsagerne kan være mange, som for eksempel Alzheimers sygdom, blodpropper i hjernen eller alkoholmisbrug. I alt findes der ca. 200 forskellige demenssygdomme. Ja, det bliver 100 kroner. Okay. Nu er der det der sygesikringsbevis, de bruger. Det er derfor, du ikke kan komme til at tage koden. Det er det, jeg altid bruger. Nej, det er godt nok det gode sygesikringsbevis. Det er det, du bruger ved lægen. Vi skal bruge dit dankort. Skal vi prøve at se, om du har dankortet med? Og så kan du ikke betale for varerne. Det er det, jeg bruger. Og jeg skal bare have mine varer. Ja. Nogle gange har personen med tidlig demens manglende overblik eller udviser måske lige frem humørsvingninger og vrede. De putter deres sygesikringsbevis i. Hvis jeg lige må hjælpe dem med at kigge, så skal vi nok se, om vi kan finde deres dankort. Der er mange demenssymptomer, men det er vigtigt, at vi allerede på et tidligt tidspunkt får fundet ud af, om det er en demenssygdom, vi har med at gøre. Andre sygdomme, såsom depression, infektioner eller stress, kan også give demenslignende symptomer. Derfor skal vi så hurtigt som muligt have fundet ud af, hvilken sygdom det er, vi har med at gøre, så vi kan give den rette behandling og den rette støtte til den enkelte. Nogle af de sygdomme, der medfører symptomer på demens, men som ikke er demens, kan nemlig kureres. Udover disse sygdomme kan det også være medicinbivirkninger eller forkert brug af medicin, der giver demenslignende symptomer. Jeg blev ringet op af en vicevært, som bestyrer en større beboelsesejendom her i Aarhus Kommune. Der er problemer med en ældre dame, der bor på 4. sal. Når hun har været ude og handle og kommer hjem, så ringer hun på alles dørklokker nede ved opgangsdøren. Og jeg tager ud og besøger hende, og da jeg kommer derud, finder jeg ud af, at indgangsdøren, i stedet for at man bruger den vante nøgle, så er der opsat koder på. Og det kan hun simpelthen ikke finde ud af. En tidlig diagnose giver de pårørende mulighed for at vide, hvad der egentlig er galt. Men det giver faktisk også det menneske, der får stillet en demensdiagnose, mulighed for at have indflydelse på sin egen fremtid. Goddag, Anna. Goddag. Hvad kan jeg hjælpe dig med i dag? Kan jeg få min medicin? Nej, du er kommet i banken. Her kan du hente penge. Åh, det må du undskylde. Det er helt i orden, Anna. Og så er jeg gået forkert. Det er helt okay. Der er flere ting, du selv kan gøre, hvis en i din familie begynder at udvise tegn på demens. Tal med dine nærmeste om dine bekymringer. Kontakt din læge. Kontakt kommunens demenskoordinatorer. Kontakt Alzheimerforeningen Østjylland.
eller kig forbi demenshjørnet i Kannikegade i centrum af Aarhus, hvor døren er åben alle hverdage. Demenscentrum Aarhus har 3 demenskoordinatorer, som står klar med støtte og vejledning, så I kan få den rette hjælp på det rette tidspunkt. Få mere at vide på demenscentrum.dk.